Der siger vi velkommen til de gode nyheder for i dag. Og vi skal komme ind på et helt specielt emne i dag. Vi har været rundt med kameraet og prøve at finde ud af, hvad er det egentlig, som barnene de ligger med rundt omkring. Vi har været rundt i en del liggebutikker. Jeg vil anbefale dig til dette program, at du nu henter dine barn, og barn og forældre ser det her sammen. Det vil i hvert fald være det allerbedste. Gode nyheder, det bliver der altid ud af det at finde frem, hvad er det egentlig, vi kan gøre for at gøre det bedre. I dag så er det egentlig sådan, at man kan sige, informationskilderne er vældig mange. Og en af de informationskilder, der faktisk bruges i vældig stor udstrækning til at påvirke barn og den opvoksende ungdom, ja, det er jo egentlig gennem det, som de ligger med. Og vi har som sagt prøvet at tage nogle tjek på det. Vi har jo allerede nogle ganske alvorlige eksempler her i Skandinavien på folk, som har lægget sig fuldstændig ind, for eksempel i rollespil. Og de fleste butikker har jo nu i dag taget nogle af de værste rollespil væk fra hylderne, fordi at det viste sig jo, det kunne jo føre både til, ja, til næsten alt muligt, til mord og selvmord og alle mulige andre ting. Og det er ikke altid, det er så alvorligt selvfølgelig, men jeg behøver som ikke at gå længere end til mit eget barnebarn, som en dag så pludselig så gav det et bump uden for vinduet, og så var han altså faldt ned på jorden, heldigvis kun en etage ned, men moren, som sad inden for det vinduet i nederste etage, hun blev selvfølgelig lidt chokeret og kom løbende ud. Men det her, det var gennemført ganske betydningsfuldt, og han sagde, at årsagen til, at han faldt ned, det var hans, det var altså navnet på hans bamse, den han også givet et ganske specielt navn, som han har fundet et eller andet betydningsfuldt sted. Det var altså bamsen, der skubbede ham ud af vinduet, og derfor var han nødt til at kaste sig ud på den måde. Så i virkeligheden så havde han forberedt det her ganske nøje. Han havde bundet et stykke reb i vinduesbrossen, og så kaster han sig ud i det her reb. Det, som han ikke lige havde taget i betragtning, det var, at når man skorer fingrene ned af sådan et stykke reb, så bliver de ganske varme, og han har fået nogle store vabler på indersiden af hånden. Og til sidst så måtte han selvfølgelig slippe rebet, og han faldt det sidste stykke. Heldigvis faldt han på et stykke med jord lige ved siden af en række sten, som har været ganske uheldige at ramme. Men han har altså levet sig ind i en situation, som nu i det her tilfælde altså endte godt. Men det er sådan, at i dag så kommer der alle mulige, jeg vil faktisk sige, alle mulige okulte påvirkninger, prøver man i dag også at få ind gennem legetøjet. Du kunne måske tænke på en måde, jamen det kan vel ikke være værre end i gamle dage, så vi læste historien om den lille rødhætte og ulven. Det var for øvrigt galt nok. Det var nogen, der fik mareridt bare af den. Men det var nok alligevel på et, hvad skal jeg sige, et rent eventyrplan. Men så snart det kommer over i okkulte verden og den åndelige verden i det hele taget, så er det noget, der kan påvirke og få endda ganske alvorlige men. Men vi skal altså prøve at skrue om til en del legetøjsbutikker, en del børn og voksne, forældre, som har udtalt sig, og så kan du prøve at danne dig et mening om det. Velkommen til at være med. We'll be right back.
Vi vil i dette program gå bag facaden på moderne legetøj. Vi taler om Pokémon. Fænomenet begyndte som Game Boy computerspil, og i dag omfatter Pokémon-fænomenet spillekort, tegnefilm, bøger, legetøj og er desuden dekoration på meget børnetøj. Firmaet Wizards of the Coast, troldmanden fra kysten, producerer Pokémon-kortene. Firmaet er verdens største på markedet. De udgiver også Magic the Gathering og eventyrspillet Dungeons and Dragons. Pokémon, hvis jeg sådan kort skal forklare, hvad det går ud på, spillet, så går det ud på, at man har sådan et vist antal kort hver spiller. De her kort, de har så nogle forskellige navne. Der er nogen, der hedder Pikachu, en der hedder Tauros, en der hedder Stur, en der hedder Soma. De har også nogle forskellige evner, de her kort, som man bruger til at slå sine modstandere med. Det er sådan meget kort fortalt, hvad spillet det går ud på. De børn, der kommer ind i vores butik for at købe Pokémon, de ligger fra 6 år til 12 år, så det varierer meget. Mange af de her børn, de samler sig kun kortene, de spiller ikke, men de samler dem for at bytte osv. Rigtig mange produkter i Pokémon, og det her udvikler sig meget gennem tiderne her. Vi har fået videofilm nu, der findes mapper til at samle dine Pokémon-kort i. Man kan så godt få figurer til det også, så der er rigtig mange ting inden for det. Der er nogle sjældne, og der er nogle usjældne. De sjældne, de er for eksempel stærkere end de andre usjældne. Og for eksempel Pikachu, den er jo sådan dårlig. Men når Ash er der, og den bliver skadet og sådan noget, så så bliver Ash jo ked af det. Og så er det den anden træner, han bliver jo glad for, at han har skadet Pikachu, så han ikke kan klare sig mere. Og så, dysterne, så vil Ash gerne gøre det igen mod ham, og så vinder denne gang Ash mod måske Charizard. Men det tror jeg ikke, man kan. Over mange, og så kan man blive god og vinde. Og så kan man vinde kort og sådan noget. Og man kan også spille. Ja, og man kan for eksempel også blive mester over sin frit eller kugle. Ja, og spille smart, når man har de tjente kort. Det gør de fleste fra min klasse. Og så, har nogle flere liv end andre. Nogle har 100, nogle har 20, nogle gange 50, nogle har 70 og sådan noget forskelligt. Og de har mange kraftige slag og sådan noget. Så er det mange ting, de kan gøre. Forskellige angreb. Ja. For eksempel, jeg ved så ikke så meget om angreb, hvad det hedder og sådan noget, men der er i Pikachu, han er for eksempel lyn og sådan noget. Torden, brag og alt muligt. Og for eksempel Charizard, han kan skrue ild ud af munden. Og han kan flyve. Og han gider ikke at høre efter sin ejer. Og gøre sin ejer sort i hovedet ved at spyle på en sol. Han bliver meget hurtigt sur. Den første Pokémon-film blev lavet i Japan af Satoshi Tajiri og har på verdensplan givet 100 milliarder kroner. Pokémon har solgt over 100 millioner af sine kort. Hvis der var sket en ulykke, var der kommet et redningshold, og hvis de fandt os her, kunne vi ikke længere leve i fred. Tror du, der ligger noget andet bag? Tror du, jeg fik ondt af dem? Tror du virkelig, de mennesker betyder noget for mig? Jeg forsikrer dig for, at det ikke er tilfældet. Jeg er overhovedet ikke i stand til at føle medlidenhed med mennesker. Det ejer Mewtwo, deres ejer. Har Mewtwo, og så vi skal have alle Pokémon'erne i hele verden. Men det klarer den så ikke, så kommer Mew og klarer Mewtwo. Så bliver Mew den bedste, og dem beskytter sig Pokémon'erne i hele verden. Gør det, som de gør, Pokémon'erne. Det synes jeg er fedt, at man kan bare alle mulige fede tricks, ikke, og sådan noget. Og så kan man bare stå og skud, ild og lyn og torden og alt muligt. Altså, vi har købt mange af de Pokémon-kort og film også, og der er mange forskellige varianter i de forskellige. Altså, der er forskellige grupper. Der er vandtegn og hænder og ildtegn og stjerner og alt muligt. Og der hører så forskellige til, som vi så krydser af hver gang, at vi har været ude at købe. Og så krydser vi så de forskellige af, så han til sidst har forhåbentlig her. Jeg tror helt sikkert, at det er godt, fordi at det er jo ikke, der er jo ikke vold i det, som så
spillene, de er selvfølgelig, altså der er jo noget, men ikke, altså det er jo meget baseret på farver. Der siges, at Pokémon-spillet kommer fra en gammel japansk religion, Shinto. En religion med mange guder, der stammer fra 500 år før Kristus. Religion betyder gudernes vej eller naturkræfternes vej. I shintoismen er der en stærk tro på karmikraften, tro på ånder. Ifølge shintoismen er naturen fyldt med karmi. Karmi er overalt. Man kan finde mange ligheder mellem Shinto og Pokémon-verdenen. Hvert eneste kort har sin ånd, spirituelle kraft og energi. Hvert kort står for hver sin guddom, eftersom Pokémon-kortene bliver fundet i naturen. Hvis en ond magt fanger dem alle sammen, vil harmonien blive ødelagt, og verden dermed blive destrueret. En forskel er der dog. I Shinto går det ud på at skabe harmoni imellem natur, mennesker og guder, men i Pokémon kan man fange en naturgud, tæmme den og derefter gøre brug af dens kræfter. De får de her balls, så de kan bekæmpe fjenden. De har ikke et højere mål end at få de her balls. De kæmper ikke for noget godt. De kæmper bare for at få de her balls, så de kan vinde en turnering, så de kan blive bedre. Og det gælder hele tiden om at blive bedre end alle de andre. At man skal være den bedste, man skal have de bedste Pokémon, man skal have lært, man skal optræne dem bedst. Så hvis vi vender tilbage til den virkelige verden, så er det, som også fremgår, det er, at børnene i dag, det gælder om at have de bedste kort, de bedste balls. Det gælder om hele tiden at være bedst og købe dig til de nye kort. Jeg sidder og spiller Magic, som er udgivet af Wizard of the Coast, som også har lavet Pokémon. Og det, man gør, det er, at man kæmper mod hinanden i form af, man har nogle magier, man kan bruge mod sin modstander, men man kan også udvikle monstre, som også kan slå sin modstander ihjel. Firmaet Wizards of the Coast, som producerer Pokémon-kortene, Magic the Gathering og eventyrspillet Dungeons & Dragons, siger om sig selv. Velkommen til Magic-verdenen, hvor primal mystik-energi er lige så almindelig som tyngdekraften. Denne energi kaldes mana, og i modsætning til tyngdekraften kan mana blive kontrolleret af den kraftfulde og vise. Din evne til at bruge mana sætter dig i direkte konflikt med andre, som gør det samme. Den kraftfulde og vise sætter ikke pris på konkurrence. I denne verden afhænger dit liv af, hvor god du er til at bruge kraftfulde trylleformularer og fantastiske monstre, så du kan besejre dine fjender. Jeg så et Pokémon-klip. Der var det første, jeg så, det var, at vi fordømmer tro, håb og kærlighed. Vi fordømmer tro, håb og kærlighed. Det er klart, der gibbede det lidt i mig, fordi at de værdier, som vi jo virkelig kæmper for, at vores unge i dag skal have, og vi i det hele taget selv holde os op på, det er jo virkelig tro, håb og kærlighed. Det er jo tre eviggyldige værdier, som hvis vi ikke havde dem, hvad har vi så tilbage, hvis ikke vi har håbet? Og det, som jeg har oplevet med Pokémon, det er sådan en håbløshed, der ligger som en konstant dyne over filmen. Og unge mennesker og børn især, de har jo virkelig brug for nogle gode rollemodeller, hvor det er positive værdier, de får. For de får nok af værdier, som ligesom ikke er så positive i deres hverdag. Ikke at man kan sige det på den måde, at børnene ikke har noget godt i deres liv, men jeg mener bare, at vi skal være utrolig selektive, når vi vælger noget til vores børn. Noget godt at se på. Og det, jeg har oplevet med Pokémon, det er, at de rollemodeller, der er børnene, de skændes meget, og de er ikke særlig søde ved hinanden. Og det er jo et kendt problem i dag i skolen, at børn har svært ved i stigende grad i dag at tage hensyn til hinanden, og vise omsorg for hinanden, indleve sig i andres følelser. Så jeg mener, det er utroligt vigtigt, at det, vi serverer for vores børn i fritiden, det er noget, som højner de gode værdier, at vi tager hensyn til hinanden, vi elsker hinanden, at vi viser kærlighed. Og har det været sådan, at det er blevet forbudt simpelthen, fordi at børn har de her skændtes om de her Pokémon-kort, og det er simpelthen kommet til reelle slagsmål nogle gange, og der har også været episoder, hvor vi har opdaget flere gange, at børn har stjålet kort fra hinanden, simpelthen fordi der er statussymbol i at have de kort, så man er noget, hvis man har kortene, og samtidig så er man ingenting, hvis man ikke havde kortene, så figurerede man slet ikke, så havde man slet ikke nogen værdi i gruppen. Og så derfor så var vores helt klare indtryk, at vi var nødt til at standse det simpelthen. Og så har jeg så hørt fra andre kollegaer fra andre skoler også, at det har været akkurat det samme problem og den samme problematik, de har haft med slåserier og sådan i den dur. Så man kan sige, at på den måde, der har det jo vist en grim side, kan man sige.
Medierne fortæller om, at nogle børn har brugt vold for at få fat i de spillekort, de manglede. Det er yderst sjældent, at en mani udvikler sig til at blive så statusgivende som Pokémon-kortene. I USA er adskillige blevet skudt af deres skolekammerater med pistoler, og i Danmark findes der tilfælde, hvor børn har brugt vold for at få fingre i andres kort. Men ved du fra udviklingspsykologien, at børns primære læring det går gennem legen? Det er den vigtigste kilde for børn til at udvikle sig, det er gennem leg. De udvikler sig gennem leg på forskellige områder, og der kan være områder måske for børn også, som er svære at kunne rumme. Der har de mulighed for også at kunne bearbejde oplevelser gennem leg. Derudover så udvikler de sig sådan socialt og følelsesmæssigt og sådan intellektuelt gennem legen. Det siger jo sig selv, at det ikke er ligegyldigt, hvad vores børn leger og hvad de leger med, når det er så vigtig en aktivitet for dem. Det er jo ikke ligegyldigt, om børn leger positive, konstruktive, opbyggelige lege, eller om de leger lege, som hele tiden er fyldt med død og ødelæggelse og monstre og vold og uhyre. Det er klart, det har en betydning for vores børn. Et element i legen, det er jo også fantasien. Det har stor betydning, og det er meget vigtigt for børn at have fantasi. De udvikler sig også gennem fantasi. Man kan se, når børn leger, at når de leger rolleleg, der ligger en pude på en stol, jamen, så er det ikke en pude, så er det far eller mor, der sidder der. Og når børn de svinger rundt i luften med en finger, jamen, så er det ikke en finger, så er det en flyvemaskine. På den måde er fantasi jo noget meget, meget positivt. Men det, man selvfølgelig bare skal passe på, det er jo med, at fantasien ligesom ikke går ind og erstatter virkeligheden. Det er klart, at selvfølgelig specielt børn, som kommer fra sådan belastede følelsesmæssige miljøer, de kan have en tendens til at trække sig ind i fantasiens verden, for ligesom at komme væk fra virkelighedens verden. Og det er selvfølgelig ikke positivt, men det, der specielt ikke er positivt, det er jo så, at hvis de leger, og den fantasi, de har, den går på ting, som er negative, så vil det selvfølgelig præge dem utrolig meget. Hvis den fantasiverden, den igen er fyldt med monstre og uhyre, jamen så er det klart, så vil det jo have en stor negativ indvirkning på deres personlighedsdannelse. Det er jo lige sådan, som hvis børn ser for eksempel meget voldsfilm i fjernsynet. Jamen, så er der måske nogle børn, som kommer fra voldelige miljøer, de vil måske også gennem det, så ligesom have en ekstra tendens til selv at blive voldelige. Børn fra andre miljøer bliver måske ikke voldelige, men de bliver så måske angst af det. Det er klart, altså ligesom alle andre valg, vi træffer her i livet, har konsekvenser for os, så har det selvfølgelig også konsekvenser, hvad vi vælger, at vores børn skal lege med. Så jeg tror, det er meget, meget vigtigt, at man ligesom er opmærksom på, hvad man vælger, og hvordan man retleder sine børn i forhold til, hvad de skal lege med. I Bibelen, som er Guds ord, står der klart og tydeligt, at vi ikke skal være uvidende om Satans strategier. Det vil sige, at spørgsmålet om Satan overhovedet findes, det har vi allerede afklaret. Det gør han. Når vi taler om Pokémon, så betyder det jo egentlig lommeuhyre eller lommedæmon. En dæmon, som børn skal rende rundt med i lommen. Faktisk så står der sådan her på nogle af de her Pokémon-kort, at man altid skal sørge for at have sådan en Pokémon på sig, fordi så vil man altid være parat til angreb. Man kan godt fristes til at tro nogle gange, at det er nogle ganske uskyldige små væsener. Men Bibelen taler om, at dæmoner de findes. Og det er usynlige magter, som hersker i himmelrummet. Og det er Satans håndlanger. Det er nogen, som hjælper Satan. Og Satan han er fjende af Gud. Han er fjende af det gode. Og han er ude på at ødelægge menneskers liv. Han gør tre ting. Han stjæler, og han slagter, og han ødelægger menneskers liv. Når jeg ser på udviklingen af legetøj i Danmark, så kan jeg næsten nogle gange tage mig til hovedet. Hvad sker der for os?
Det er som om, at man ikke kan se det nogle gange. Jeg har været inde i Fætter B, at jeg skal købe noget legetøj til mine børn, og har set nogle af de her uhyre monstre, der står, og tænker, jeg vil overhovedet ikke have mine børn til at komme i nærheden af det. Men det er ligesom om, man bliver forblændet, når man ser noget i lang tid. Jeg har et kendskab til den åndelige verden, og jeg ved, at det her, det er sandt. På nogle af de her Pokémons også, så er der blandt andet en, som hedder Abracadabra. Og han laver en okult hilsning med hånden. Og så er der et pentagram på ham. Og så er der andre ting, vi ved fra Pokémon-filmen, at de bruger telepatiske evner. Det er psykisk energi. Det er også nogle totalt almindelige begreber, man bruger inden for satanismen. Det er altså noget, som er seriøst. Og så lader vi vores børn lege med det. Jeg tænker, hvad sker der? Der var en gang, jeg talte med en pædagog, som undrede sig over, at hendes barn lider mareridt. Og vi snakkede lidt sammen, og så siger hun, jamen, vi bare har lige set en gyser, men det er jo, jeg har jo fortalt hende, at det kun er fantasi. Jeg ved, at børn de ikke kan skelne imellem fantasi, før de er omkring 12 år. Og selvom vi siger til vores børn, at det er kun fantasi, så er det altså seriøse, okulte kræfter, de leger med. I Pokémon så tror børn, at de får de her overnaturlige kræfter. Jeg snakkede med nogle drenge også, som jeg spurgte dem, hvad vil du helst være? Vil du være ond eller god? Og han sagde, jeg vil helst være ond, fordi så har jeg mere magt, så kan jeg kaste forbandelser på dem, som er mine fjender. Børn, de tror seriøst, det er leg. Og det tror vi voksne også nogle gange. Men det er det ikke. Det er ikke kun leg. Satan, han er ude på at besætte børn. Når vi læser i Bibelen, så læser vi tit om Jesus, som gik rundt og helbredte syge mennesker. Og vi læser også om, at han uddrev dæmoner fra mennesker. Mennesker, som var besatte af onde kræfter. Og i de sidste tider, så siger Guds ord også, at der vil komme onde tider. Og at kærligheden skal blive kold hos de fleste. Og at børn skal blive ulydige mod sine forældre. Der står så meget i Guds ord. Og vi har seriøst brug for at komme tilbage til Guds ord i det her land. Jeg ved, at skolelærer, de er ved at gå op i limning nogle gange, fordi børn er så ulydige. Det er Guds ord, der taler om, at børn skal blive ulydige i de sidste tider. Men hvad hjælper det, hvis vi også lader børn lege med legetøj, som gør, at de identificerer sig med de mørke kræfter? Vi ved jo, at børn de efterligner og de sammenligner sig. Hvis de sidder og leger med de her redskaber, så er det jo klart, at de vil efterstræbe det. Det er det, vi ser med Pokémon. Jesus, han er vejen, han er sandheden og livet. Det Jesus gjorde, da han gav sit liv på korset, det var, at han tog forbandelsen på sig selv. Han er Guds søn. Og Jesus, han er den eneste, der kan sætte mennesker fri fra forbandelser. Og det, som sker inden for satanisme, også i meget legetøj, vi ser i dag, det er seriøse forbandelser. Der var en lille dreng, som havde nogle Pokémon-kort. Og på det her kort, så stod der sygdom. Og hans mor, hun lå på en sofa og var syg. Og så kommer han ind med det her Pokémon-kort og river det midt over. Og i det øjeblik, han gør det, så bliver moren rask. Du tænker måske, ja, er det ikke lidt overdrevet? Men det er lidt overdrevet, at det legetøj, vi giver børn, det er fyldt med okkultisme. Men Gud, han siger, jeg vil tilgive enhver, som vender op. Så hvis du oplever, at dit barn er ekstremt vred, eller der sker et eller andet, du tænker, det var utroligt, så kan det sagtens være en besættelse. Og Jesus, han kan udfri alle. Og det er det, han gjorde, da han gav sit liv på korset. Det gjorde han for at bryde, hæve forbandelsen. Jesus, han opstod fra de døde. Da han opstod fra de døde, så brød han selv dødens magt. Død, sygdom, alle mulige forbandelser, det var det, Jesus, han gjorde. Så lad os stoppe, at børn de bevæger sig ind i okkultisme, og lad os vende om til Gud. Til sidst vil jeg lige læse i Johannes åbenbaring omkring noget, som ikke er så sjovt, som vi helst ikke vil snakke om, men vi bliver nødt til at snakke om det. Der står de feje og troløse, de afskyelige morderne og de utugtige og troldmændene og afgudstyrkerne og alle løgnerne skal få deres lod i søen, der brænder med ild og svovl. Der står, at Jesus Kristus, han gav sit liv på korset, for at vi ikke skal fortabes. Det, jeg lige læste her, det er fortabelsen, søen, der brænder med ild og svovl. Det er der, hvor Satan, han skal tilbringe evigheden.
Men du behøver ikke at tilbringe evigheden i fortabelsen, hvis du tager imod Jesus. Han er verdens frelser. Han er livets Gud. Han elsker alle mennesker. Og Jesus han siger, lad børnene komme til mig. I må ikke hindre dem. Så lad os lade være med at hindre børnene i at komme til Jesus. Er det tilsyneladende uskyldige Pokémon-fænomen i virkeligheden dæmoniske magter, der besætter vores børn? Er denne generation af børn på vej ind i det okkulte, uden vi har lagt mærke til det? Er der i virkeligheden forkerte religiøse og onde okkulte kræfter skjult bag facaden på moderne legetøj? Jesus sa att hans evangelium skulle förkynnas över hela världen för han ville komma igen. Erling Ilse Nilsen gör sin del för att evangelisera världen. Med evangeliska mirakelkampanjer utöver hela India samt Pakistan, Sri Lanka, Nepal, Bangladesh, Burma, Filippinerna, Kina, Dubai och Kuwait. Samt sender ut evangeliet over TV på skandinavisk og engelsk. Han trenger din hjelp til å evangelisere verden med kampanjer og TV. Din engangsgave eller regelmessige givertjeneste kan ha avgjørende betydning for å få forkynt evangeliet. Hvis du ikke allerede er en partner, start i dag. Send inn din gave til Erling Ilse Nilsens evangeliske tjeneste. Shall overcome someday.